Denne video handler om enslægte vinkler. Jeg starter med at lave to parallelle linjer. Sådan. Så lader jeg dem skære af en tredje linje. Sådan. Så laver jeg lige nogle punkter her til at hjælpe mig lidt. Nu er aktionet så, altså påstanden her, at enslægte vinkler er lige store. Det vil sige, at hvis jeg begynder at måle på det her, for eksempel tager jeg vinklen heroppe. GCF, den er 45,93 grader. Så skulle den, i og med at den ligger på samme måde i forhold til den anden parallelle linje, altså være magen til vinkel B, D og C. Det kan vi så prøve. Og vi kan se, at det er fuldstændig det samme. Så kan jeg altså begynde at trække lidt i de her punkter. Og der selvfølgelig. Og se, at vi kan sætte det lidt tilfældigt sted her, at tallene er fuldstændig ens. Det er det samme. Ligegyldigt hvad jeg gør her. Jeg ender på det samme. Så det kan der jo være noget om. Jeg kan lige for en ordens skyld tage. Og måle vinklerne her. Som så skulle være enslæggende med denne vinkel. Her. Så er det altså tallet 142,39, der er interessant. Så prøver jeg at flytte lidt på det. Jeg kan se, at tallene parvis her er fuldstændig lige store. Den er jo god.